Herinde er forberedelserne i fuld gang til TV2's nye store underholdningsshow Voice, Danmarks største stemme. Og det er netop Danmarks største stemme, vi skal finde. Og den opgave har vi givet til de her. Lene Nystrøm, Liam O'Connor, Sharon Foe og Sten Jørgensen vil sammen finde Danmarks næste store stemme. Man leder efter det der karaktertræk, der gør, at stemmen bliver personlig. Det handler om sjæl, om nerve. Hovedsageligt. Der er måske nogen, der vil forvente, at jeg trykker på alle rocksangerne. Det gør jeg så ikke nødvendigvis. Jamen, jeg har jo et enormt bredt spektrum. Jeg er inden for poppen, så jeg kan bevæge mig meget langt. Det her bliver en sangkonkurrence ud over det sædvanlige. Det er fantastisk at stå og synge. Jeg synes, det er det bedste, jeg ved. En konkurrence, hvor kun de allerbedste sangere i Danmark får en mulighed for at gå videre. Jeg indspillede min første plade som 14-årig. Jeg vil imponere dem med at synge røven ud af bukserne. 120 af de bedste sangere fra hele landet skal til audition. Og her backstage er deltagerne til det store premiereshow i morgen ved at gøre sig klar til blindtesten. Coachene konkurrerer indbyrdes om at finde Danmarks største stemme. De skal hver især udvælge 10 solister blandt særligt inviterede sangtalenter fra hele landet. Men coachene er på en meget vanskelig opgave. De sidder nemlig med ryggen til sangerne. Udseende, alder og påklædning kan altså ikke påvirke deres valg. Her handler det udelukkende om stemmen. Når en coach bliver imponeret over en stemme, trykker han eller hun på en knap, så stolen drejer. Og dermed vinder sangeren en plads på coachens hold. Men trykker mere end én coach på knappen, skifter magten. For nu er det deltageren selv, der skal vælge mellem de coaches, der har trykket. Hvorfor skulle jeg vælge dig? Jeg vil godt vinde det her, så derfor bliver du nødt til at vælge mig. Du er min med det. Jeg synes næsten, du er for dygtig. Jeg synes, det var en meget, meget, meget forførende måde, du sang på. Du har mange vælgemælder med. Vi er jo meget erfarne sanger alle sammen. Lene er jo meget mere rock and roll, end hun egentlig skilker med. My darling Liam. Han er helt klart min største konkurrent, tror jeg. Sten udgav en plade det år, jeg blev født. Altså ham, der han har styr på sit pis. Jeg kommer til at finde Danmarks største stemme. Det er ingen tvivl. Jamen, jeg vil. Det er ikke, om jeg gerne vil. Det kommer jeg til at gøre. Jeg tabte slaget, før jeg overhovedet begyndte her. Men husk, jeg også er her, når du engang går i gang med at blive overtalt herovre, ikke? Jeg tror, du har muligheden til at vinde det her.
Jeg tror, jeg må sige, at jeg går til... Vil du vide mere om showet, så klik der forbi vtv2.dk, fordi her er der fuld gang i den, både før, under og efter showet. Og du kan skrive med både sanger og coaches. Nedtællingen er i gang. Se med i morgen, når vi blænder op for premieren på Voice, Danmarks største stemme. Hvis du pusser din stemme om morgenen, så pusser jeg dine sko.